Sådan der. Nå, I vil få en fil i hvert fald, lagt ud som en zip-fil. Og der ligger den her og hedder layouting. Den prøver vi lige at åbne op, så det går bedre. Det gik meget bedre end før. Det er rigtig rart. Godt. Ja, det gør vi bare. I behøver ikke sidde og læse alt det, der står her. Det kan I godt. Men hvad hedder det? Det er det, som jeg vil sige lige om lidt også. Det sletter vi. Hernede i bunden. Her, der har vi et tegningshoved. Tegningshoved er en forklaring om, hvad tegningen er. Hvem der har lavet den. Hvem der ligesom er ansvarlig for den. Hvornår den er lavet. Hvad den viser. Målestoksforhold. Osv. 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 Men heroppe i toppen, der står Erhvervsuddannelsescenteret Vestjylland eksempelvis, og svendeprøve. Det ændrer I selvfølgelig til 2H. Så er der dato her for, hvornår I laver det. Her der ser vi, hvad vi ser. Det kan være spærreplan, det kan være grad højre, grad venstre osv. Afslag nummer 20, det er, hvor den er produceret henne. Hovedforløb, jeres telefonnummer, I behøver ikke skrive det. Og jeres navn, hvem der er ansvarlig for tegningen, altså, og hvilke målstoksforhold den er i. Det er 1-2, 1-5, 1-10, 1-20. Og så har vi et tegningsnummer herover. De her tegningsnummer kan man godt gøre meget, meget mere besværligt, hvis det er. Fordi A01 i vores verden, så er det bare tegning A01. Næste scene eller tegning hedder A02, A03. Hvis I træder ind i, Kappels verden, så A01, B01, C01, D01 eller 2 eller 3 derudad, er nogle meget specifikke ting, om det er en detalje, en facadetegning, en plantegning osv. osv. Nogle af jer engagerer jer i det og siger, det vil jeg gerne prøve at lære, om det er det ene, det andet, det tredje, det fjerde. Og nogle af jer kører bare fint med det, hedder A01 og 2 og 3. For mig ingen betydning, men nogle nørder det lidt, og det er helt okay, hvis jeg har lyst til det. Tegningshovedet hernede. Nu prøver jeg lige at åbne en tegning mere. De ligger hernede i Pages. Prøv at se, så skifter de 3 og 4 hernede ind. Skal I bruge en side mere, altså tegning nummer 5, så er den nøjagtig som inde i layout, så tager I og klikker i plus der. Så kommer side 5 frem. I kan se, der er nogle ting, der ændrer sig lidt hernede ind. Sådan der. Godt. Når I klikker på tegningshovedet her, hvis I klikker på svendeprøve for eksempel, så kan I se, at den er markeret rød rundt her. Det er faktisk bare en tekstboks, der er sat ind. Men hvis tekstboksen er markeret rød, så vises den på alle tegninger ned igennem. I kan se det ens ned igennem her. Og hovedforløb. Kigger på den her plan, så er den blå. Og det vil sige, på den tegning, som I viser her, der er det kun på den tegning, som det står, når den er blå. Tager vi for eksempel tegning nummer 1 her. Der står plan. Vi tager tegning nummer 2 og siger, den vil vi gerne kalde noget andet. Nogle gange skal I bruge lidt mere plads, så kan I trække den her ud til siden og gøre den større og skrive på. Tryk på den et par gange. Lad os kalde den for noget andet. Stiksbær venstre eksempelvis. Skriver her og klikker ud siden af, så hedder det stiksbær venstre nu. I den første tegning hedder den stadig plan. Tegning nummer 2 hedder den stiksbær venstre. Og sådan hernede ind. Hvis man gerne vil ændre det, så kan man som med så mange af de andre ting her, tage de her kasser, enten slet dem, hvis I ikke synes, der skal stå hovedforløb eller noget, så stiller I bare kassen her. Hvis I gerne vil lave en ny en på den her eksempelvis, så kan I tage en tekstboks heroppe fra, og sætte ind og skrive Anders, sådan der, og tage tekstboksen og flytte ind i jeres, tegningshoved hernede. Den er blå, og vil derfor kun være på den tegning, der er her. I kan også tage en rød tekstboks, kopiere,
Sådan der. Tager en rød tekstboks og sætter ind der. Så mener jeg helt bestemt også, den vil være på de andre tegninger. Det er den også. Igen. Det er lige tegningshovedet. Det må meget gerne passe hernede. Hvis I på jeres tegning har flere forskellige målstoksforhold rundt omkring på tegningen, så kan I sige mål, se tegningen hernede, og så skrive målstoksforholdet ud for tegningerne med sådan en tekstboks, som der er der. Eksempelvis 1-5. Det her er jo ikke så stort at se på. Så I kan markere det op, sådan her, og herover i siden, der ligger der den, der hedder text style her, og der kan I ligesom i et Word-dokument tage forskellige tekststørrelser og lægge ind, eller andre former for skrift, ligesom alle mulige andre programmer. Lad være med at sidde og synes, det ser godt ud, at man har alle mulige forskellige typer skrift, gotisk eller et eller andet. Hold jer bare til den øverste, eller en skrifttype i hvert fald. Det kommer til at se forvirrende ud, og vi kan rigtig godt lide, at jeres tegninger er sådan rimelig ryddelige og ensartet. Man får altså ikke ekstra point for et smukt design med alt muligt forskellige tekst og hjørner og kanter og sådan nogle ting. Gør dem simple, jeres arbejdstegninger. Nå, nu har jeg taget mit tegningshoved hernede. Jeg har gjort det til mit tegningshoved, jeg har skrevet dato, jeg har skrevet mit navn og så videre på det. Jeg har ændret det, der hedder Svendprøve. Det har jeg ændret til første hovedforløb, eller andet hovedforløb, undskyld. Og så kommer det vigtige. Jeg går herop i File, der. Og jeg siger Save as Template. Jeg laver altså min egen personlige template. Jeg klikker der. Template Name. Vi kalder den for H2. Arbejdstegninger. Sådan her. Og siger OK. Der. Så kan I bare lukke den ned. Sådan der. Så lukker vi den. Vi kommer tilbage til den igen om lidt. Jeg har alle mine scener klar herinde nu. Og er klar til at lægge dem over i layout. De står helt klar, alle mine scener. Og klar til at blive lagt i layout, ikke? Det I skal huske at gøre, inden I lægger i layout, det er at sige save. I gemmer dem altså. Sådan der. Layout. Elev. Det må du gerne efter. Det var lige min datter, der kom forbi. Sådan der. I skal betragte det her som være to forskellige programmer, der arbejder ved siden af hinanden. I har SketchUp, som I tegner alting i, og så har I Layout, som I lægger tingene over i. Martin har en eller anden forklaring, at han bruger noget computerspil. Det fatter jeg ikke noget af. Men hvad hedder det? Det er altså to forskellige. Så I sender alting fra SketchUp over i Layout. Det er ikke sådan to programmer, der bare arbejder sådan synkront sammen. Det ændrer sig lidt i det ene, så ændrer det også i det andet. Så have alting klar i SketchUp, inden I smider det over Layout. Okay? Her går jeg ind og vælger nu, og vil sende det til Layout. Siger Send to Layout. Der. Og programmet åbner automatisk op. Nu har jeg jo lige siddet lige før og rodet med en template, altså et stykke papir, hvor I har ændret jeres tegningshoved. Og det kan vi lige så godt bruge jo. Så her der skal jeg vælge en template. Der ligger nogle forskellige her, nogle med, streger og linjer og forskellige størrelser. Heroppe, der har vi nu en, der hedder My Templates, og det er fordi, jeg har gemt nogen før. Og jeg har en, der hedder H2 arbejdstegninger. Den åbner jeg op. Og den vil så blive åbnet op med det tegningshoved, som jeg lige sidder rodet med. Nu kan I se, at der allerede kommer et billede ind i det. Det billede her, det er den arbejdstegning, som jeg lige har siddet og rodet med. Altså det sidste view, jeg havde i min SketchUp-fil her, er kommet ind som første billede i her. Jeg klikker på den en gang. Og så er det ligesom, når jeg arbejder i, SketchUp, blå omkring, så er den aktiv, og vi arbejder med den. Jeg vil godt tænke mig at gøre det her billede mindre. Så prøver vi at trække den sådan her. Så prøv at se, så forsvinder noget af tegningen ud. Og det er fordi, jeg kan lave det i en målstoksforhold nu.
Det gør jeg nu. Det gør jeg herover. Alle jeres oplysninger omkring den model her, det står herover i den her Sketchup model her. Og jeg trykker på målstoksforholdet. Lige nu, current scale, det betyder det mål, den er i nu. Der klikker jeg ind og siger, at jeg for eksempel gerne have den i 1-10. Husk at lave den i millimeter, som der står her. Så er det i målstoksforhold 1-10. Så kan man korte den ind. Prøv at se, jeg har fået den med hernede, og jeg har fået hele væggen med her. Det er ikke nødvendigt. Det jeg er interesseret i, det er det der er oppe i toppen heroppe, altså stikspærene. Jeg gør den lidt mindre der, og nu ryger siden ikke med ind, eller rykker sig, og det er fordi, jeg har lavet om i målstoksforholdet. Sådan der, og jeg tager den også med ind fra den anden side. Der. Jeg rykker den heroppe i hjørnet, der tænker jeg, at vi kunne se pænt ud, den står. Nu kan jeg så målsætte den her op. Vi prøver at målsætte den her, og så sætter vi en ny scene ind om lidt. Hvilket mål skal jeg bruge? Jeg skal bruge et mål herfra op til det længste stykke på det ene spær, og det længste stykke på det andet spær. Sådan der. Nu mangler jeg målene her til mit sadelhak, der er hernede. Jeg går over i line, der er herover, og så laver jeg linjen til mit sadelhak. Når den er grøn, så snapper den på et hjørne. Kører ud hertil, overkanten derude, og jeg laver den lodrette linje op her, dertil. Den bliver klar nok. Op til overkanten af spærret, der. Prøv at se, så har jeg min opstøjning faktisk af spærret, fordi jeg har lægterne, og jeg har mit snit hernede i bunden. Så mangler jeg bare graderne på det. Jeg går ind i Dimensions og tager grademåleren, der er her. Jeg går til mig graderne her, på det hjørne her. Går op her, den bliver grøn. Kører langs siden. Kører tilbage og kører ned 70 grader. Jeg går herover og gør det samme. Op langs siden, tilbage til hjørnet. Og ind langs, hvor jeg gerne vil være, 20 grader. Det passer rigtig fint med, at det bliver 90, som snittet er hen over rimmen her. Så kan jeg bare tage en af de to her. Jeg ved, at de her to de er ens. Og så nupper jeg bare den nederste her. Den der. Den her. Og 70 grader. Det passer jo også rigtig godt med, at det skal blive 90 i det hele, hvis jeg tager de 20 grader med. Det vil sige, at det er et lodsnit her, og det er et lodsnit her. Nå, som I så før på de arbejdstegninger, jeg også får udleveret, så har jeg også et andet snit med. Jeg har overkanten af spærret, man sætter op fra og ned. Det vil sige, den scene, som der er der. Den scene, jeg har her, har jeg også med i min layout. Nu skal I ikke gå ind her og så sende den igen. Den skal ikke sendes igen, fordi scenerne ligger allerede klar til jer inde i layout. Så det I gør, I klikker på den en gang. I højre klikker og siger copy. Gå ud ved siden af og siger paste, altså indsæt. Så ligger den oveni. Der har vi den. Så ligger den oveni her. I skal ændre den her scene nu, så man kan se dem op fra. Her i Sketchup Model, Scenes, der kigger I herpå. Og jeg har været rigtig god til at navngive mine tegninger inde i SketchUp, så derfor er det nemmere at finde ud af her. Jeg tager den, der hedder stikspær og højre oversmil. Det vil sige stikspærene på højre side af graden og oversmilen. Sådan der. Jeg gør dem lidt større, så I kan se dem. Jeg vil gerne have det hele med. Der. Og jeg trækker den ned samtidig. Der.
Sådan der. Så kan jeg målsætte dem også, altså oversmid på dem, ikke? I forhold til stregerne for hvorhen at mit sadelhak er, det synes jeg ikke er nødvendigt at have med herover. Jeg har det allerede her. Så jeg er faktisk bare interesseret i at få min oversmid. Der. Der. Og sådan der. Kan man faktisk godt køre hele den her til, hvis man har lyst til det. Eller man kan lave en på hver. Men jeg ved, at de her to står i linje fra hinanden, for de står ens på graden. Har man lyst til at sætte sit spærreplan ind, så paster man bare igen. Og tager sit spærreplan herude. Der. Det er ret stort i forhold til de andre ting her. Så det laver jeg lige om i størrelsen. Jeg laver det for eksempel lige 1:20. Og så har jeg mit spærreplan her. Det som vi har gjort på de tegninger, vi har udleveret til jer, der har vi taget og lavet pile for, hvad for nogle dele det er, og skrevet 1 og 2 på. Jeg tager en tekstboks heroppe. En anden type tekstboks, der er der. Et label hedder det. Og sætter ind på her. Klikker 2 gange og skriver for eksempel 1. Jeg tager den anden her. Klikker ned 2 gange og skriver 2. Det samme kan jeg gøre herover og skrive 1 og 2. Og heroppe kan jeg tage en tekstboks og sætte ind. Skrive 1. Tekstboks her og skrive 2. Så er der ligesom styr og rydde lidt op i tegningen. Giver det mening det her? Ja. Håber jeg det gør. Sådan der. Det tror jeg er rigeligt for nu. Og lige at køre med nu, med at få sat det over og så videre. I forhold til at lave jeres grad og kæle derinde, så prøv at lægge et par videoer op til jer, som ligesom synes, jeg har mod på at lige gå på det også nu. Ellers så på mandag og tirsdag er jeg sikker på, at Martin også gerne vil vise det her med at snøre sin grad kæle op i layout herinde. Og sætte de mål på, der skal være herinde, ikke også? Så har I nogle spørgsmål? Så siger jeg altså bare til, så stopper jeg optagelsen for den her gang, og så kommer den til at ligge i jeres tråd her på Teams.